Hej så folkens, og velkommen til. Jeg har lige brugt et par timer på at sidde og læse alle kommentarerne igennem på min 100.000 sub special video. Hvor i beskrivelsen står der, måden du kan vinde på er ved at lave en video inden den 20.9. Det er et par dage siden nu, men nu har jeg endelig haft tid til at sidde og kigge det hele igennem. Jeg har ligget syg og så videre og haft det rigtig skidt, men jeg gik i gang i dag. Det var jo sådan, at jeg bad jer om at lave en video, hvor I viste, hvad I troede, der var i kassen. Altså, hvor I viser jeres kreativitet. Hvor I kommer med jeres bud på, hvad der ligesom kunne være sjovt, hvis det var i kassen. Og jeg har fundet en vinder. Og jeg har fundet nogle runner-ups. Og det tog mig, som sagt, rigtig lang tid at gå alt det her igennem. Så jeg vil være rigtig ked af, hvis den her video bliver afsluttet meget hurtigt. Fordi jeg synes sgu, I har været seje. Desværre har jeg ikke kunne belønne alle de gode kommentarer, der er kommet, for der er kommet virkelig, virkelig mange rigtig sjove kommentarer med bud på, hvad der kunne være i den kasse her. Men altså, regler. Jeg er nødt til at belønne videoerne. Men der er også kommet masser af videoer. Jeg har fundet en vinder, og jeg har også fundet 10 runner-ups. Og det var rigtig svært for mig at vælge en vinder, så derfor så satte jeg mig ned, og så jeg alle videoerne igennem. Alle de videoer, der er blevet lavet, har jeg set. Og hvis jeg ikke har set din video, så er det fordi, der er en fejl. Altså, som du kan se, så har jeg været alle kommentarerne igennem. Så har der været en fejl på YouTube, der gør, at jeg simpelthen ikke kan se den. Der er et par stykker, som har skrevet, at de har sendt videoer ind, men hvor deres kanal så er blevet lukket i mellemtiden, og hvor de har lukket deres kanal, I don't know, hvor kanalen eksisterer for ikke længere. Og nogle videoer er blevet slettet, og jeg ved ikke hvad. Der er nogle ting, der gør, at nogle af de her videoer, som var blevet skrevet, var kommet op, at dem har jeg ikke kunne se. Men derudover så tror jeg, at jeg har set alle, og jeg kunne godt tænke mig at starte med lige at vise de 10 vinder af swagbags frem, og så afslutte med vinderen af den bærbare computer fra XMG og Shark Gaming. Fordi herovre på min anden skærm har jeg 10 faner heroppe i toppen. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Og det er de 10 vinder af swagbagsene. Så Gaming Mathias, jeg sender dig en privat besked herinde på YouTube. Så der skal du følge instruktionerne nøje i den. Og ja, det er egentlig bare det, du skal. Bare, jeg sender til alle jer 10, som har vundet de her swagbags. Jeg sender en privat besked til jer inde på YouTube. Så sørg for at få tjekket den. Og så der står der, hvad I skal gøre for at få jeres swagbag. Okay, godt så. Så vi starter med Gaming Mathias. Så går vi over til Julemanden. Vi går videre til Cameron. Mads Vestergaard. Danish Bacon. Digitalis, som, og må jeg lige indskyde her, referencerne i den video, I got it. Jeg tror, jeg fik dem alle sammen. Lausen, det var fucking sjov. Malte Petersen. DG Gaming. Og Warkrille, Wome Hearthstone. Jeg sender jer en privat besked, alle sammen, hver især. Men nu kunne jeg godt tænke mig at vise jer et klip fra vindervideoen. Jeg tager lige her tæt på, fordi jeg vil gerne lige høre med her. Men grunden til, at den her video vandt, er, at den faktisk fik mig til at grine højlydt. Og det sker ikke skide tit, at jeg griner højlydt af noget, jeg ser på YouTube. Så det vil jeg bare lige sige. Jeg skyndte mig at subscribe til ham med det samme. Jeg begyndte at grine, fordi der tænkte jeg, hey, det er fedt. Men jeg tager ørebøfferne på nu, fordi jeg vil gerne lige høre med. Og den lyd, som I kan høre, kommer ud herfra. Så altså, jeg lytter lige med en gang. Men I skal lige høre, hvad Oliver her har. Han har at fortælle om, hvordan det er at være med i min subscriber-konkurrence. Prøv at se det her. Vil I gerne se, hvordan subscriber-tronen i virkeligheden ser ud, hva'? Så forestil jer at stige ind i en mørk varevogn. Køre ud i skoven sammen med Brian. Han bliver ham alene deroppe af varevognen. Tag bukserne af, sagde han. Tag bukserne af. Og jeg gjorde det.
Brian, jeg gjorde det, jeg tog dem af. Og så snakkede du Subscribertron 3000 længst ikke selv op i mig. Prøv at, det kan godt være, at I derude ikke synes, det der det er sjovt, men jeg synes, den der video er fucking sjov. Jeg sad og grinede af den. Der er link til alle 11 videoer i beskrivelsen af den her video, så hop ind, tjek det hele ud, giv dem et tillykke for mig, og så ses vi på grillen, I guess. I don't know. Tusind tak fordi, tusind tak til alle jer, der ville være med i konkurrencen. Det har været fucking fedt at se alle jeres bud på, hvordan den her subscribertron ser ud. Og det har været virkelig fedt at få et kig ind på jeres kanal, og jeg har subscribet til en del igennem den her tur. Så det er sgu meget spændende og sjovt at se, og tusind tak for alle de søde kommentarer, for der var virkelig kommet mange. Altså der var kraftet med, hvad var der? Altså, kan vi ikke se det egentlig? Der er jo kommet psykopat mange kommentarer. Der er jo kommet kraftigt med over 2000 kommentarer. Hvad skal der ske? Jeg tror sgu, det er den video, som jeg har lavet, der har fået flest kommentarer, hvis jeg skal være helt ærlig. Det tror jeg sgu. Så igen, tusind tak alle sammen for alle jeres støtte. I aner ikke, hvor glade altså, I har gjort mig. Men det eneste, jeg kan sige herfra, det er tak. Og det er ikke meget, men jeg håber, I kan mærke, og at I forstår, at det kommer lige herindfra. Og ja, yeah. One love, alle sammen. Tusind tak, fordi I så med. Brian from Denmark signing off. Peace.